Sådan. Så skal du have lidt af vores koldpressede æblemost fra Gyldensten. Og meget passende med Gyldensten lige i baggrunden. Det er jo en god udsigt, du har valgt her. Ja, det er lidt specielt for dig i dag, Preben. Den ser rigtig, rigtig flot ud. Hvad er æbler ude fra jeres plantage? Hvad Vi har en kombination af en sort, det her Elstar, og en Jonagoret. Okay. Vi har jo 7 sorter, men vi synes, vi har prøvet os frem og fundet den her kombination, synes vi er den bedste. Ja. Jeg starter lige lidt på den her æblemost. Den kunne man blive afhængig af. Men det er jo ikke, fordi den er ude i så mange butikker igen. Altså, jeg har ikke løbet på den før. Nej, problemet er, at vi har ikke så mange æbler, så vi har ligesom udvalgt de butikker, vi vil være i. Ja. Hvor på Fyn kan man løbe ind i den? Jamen, vi har den her i en lokale Superbest i Bogens, og så har vi inde i Citybrugsen inde i Odense. Så de 2 steder skal man hen, hvis man vil prøve at smage den her ganske fortrinlige. Og sikkert også sund, skal vi ikke blive enige om det? Den er meget sund. Den er uden konserveringsmidler, aroma eller noget som helst. Der er kun æbler i. Og så har vi jo før snakket om, at de også brugt æblerne til noget lidt mere usundt måske. Ja, det tror nu, det kan man nok diskutere lidt i visse sammenhæng jo. Men en lille anden kuriositet, som er en æblebrændevin, lavet efter ligesom et koncept efter som Calvados. Og den har jo så lagret på egefage, og så får den her sådan en dejlig lille fin farve. Er den så ude i større sammenhæng? Ja, det er lidt det samme igen. Ja. Det er også i udvalgte butikker. Hold da op, den dufter. Ja, ikke? Må man egentlig tage den inden løgtærten? Vi kan snyde. Vi kan snyde, jamen... Hold da op. Ja. Den har karakter og en fantastisk aroma, ikke? Ja. Og igen, et lokalt produkt. Giver det mening for dig, som mand, der trækker i de lange tråde med hele den her bedrift, at sådan noget som det der, kommer der også ud af det? Udover masser af løg, udover masser af korn. Ja. Jeg synes jo, at det her det er lidt, man kalder lidt krydderi på tilværelsen, og gør det lidt sjov at arbejde med. Det er jo ikke det, der redder, eller kan sige, det skaber den store omsætning, men den er med til at skabe en god historie. Gyldensten, rammerne, fortæller lidt det hele, med til at støtte vores mærke, vores branding som Gyldensten med løgene, og få det hele til at hænge sammen. Vil du godt have mere af den slags? Kunne du forestille dig, at den her fik flere fedtrager, og det her det blev i endnu større stil? Jeg tror, at mange gange så er det en afvejning, som vi har snakket om i andre sammenhæng, at man skal også passe på, hvor bredt hvad man går over, hvor voldsomt og mange ting. Man skal nøje tænke, skal det så eventuelt være med sammen med en samarbejdspartner? Ja. Det er jo ingen, der siger, at nødvendigvis, at vi skal producere det hele selv her. Vi skal bare garantere oprindelsen, og at de her varer, de her kommer fra Gyldensten. I vil godt finde nogen at lege sammen med? Muligvis. Det tror jeg, vi er åbne over for. Og så er der så lige, som vi plejer, en lille madtip til serierne, en løgtærte. Ja. Og den opskrift lægger vi ud på vores hjemmeside. Ja. Så det er... Og det skal jo selvfølgelig være løgtærte. Det giver lidt ligesom sig selv. Ja. Nu har vi jo været næsten rundt i dem i dag. Den er rigtig god. Men det er jo ikke dig, der har lavet den. Det har du ikke haft tid til. Nej, det har jeg ikke haft tid til. Nej. Det må jeg indrømme. Og så har du også fået lavet en æbletærte og noget, hvad var det? Æbleis. Ja. Det er jo vores lokale dampskibshuset nede i Bogense. Ja, så det kan være, vi skal tage de andre tallerkener til det at prøve. Og de har fået den idé, at de vil gerne bruge vores æblemost på en lidt anden måde. Ja. Og derfor så har de taget vores koldpresset æblemost og mixet den sammen med en is. Og så har de fået synes vi selv, et meget vellykket resultat. Hold da op. Så nu er tanken jo, at vi skulle have en lille dessert. Der er vi jo næsten ude i en lille Bogense-specialitet. Og det, du sagde før, nogen at lege sammen med, nogen at arbejde sammen med, der har I da i hvert fald på et plan der. Helt sikkert, og det er en fin måde at vise, hvordan at tænke kreativt, hvordan mange ting kan bruges på en anden måde. Så her har vi så en æblepie, og så skal der selvfølgelig til æblepien
skal vi selvfølgelig have vaniljeis. Vaniljeis med... Og vi har teske med lige på. Lidt koldpresset ættemost fra Gyldensten. Hold da op. Så tror jeg, at den er ved at være hjemme. Jamen, hvis jeg kan logge den opskrift ud af jer, så er det også en, vi vil lægge. Om ikke andet, så i hvert fald æbletærten. Den vil vi lægge på vores hjemmeside, ja. Så I kan prøve at få den. Vi kan lige prøve at smage på det, inden vi siger farvel til hinanden. Ja. Det var da utroligt. Og jeg er lige ved at sige, at det er måske her, den kommer helt til sin ret, den her. Så tak fordi du havde tid til at tage imod os midt i løjehøsten. Og tak for tipsene. Ja, det var en fornøjelse. Tak.